Christian den 4. blev født den 12. april 1577. Han er søn af Frederik II. Og dronning Sofie af Mecklenburg. Han blev født på Frederiksborg Slot. Ved Frederiks død var Christian kun 11 år, så han blev ikke konge med det samme. Men da han var 19 år, besluttede rigsrådet, som er et af dem, der bestemmer, hvornår han kan krones, at han var gammel nok. Rigsrådet består af fine adelige folk. Den første halvdel af hans regeringstid brugte han på indrigspolitik. For eksempel lavede han en masse bygningsværker og handlinger. Handlen skulle være i købstæderne, og mindre byer blev slået sammen med store byer. Christian er en af Danmarks største bygningsgrundlæggere. Især i København byggede han en hel del, for eksempel Regensen, Rundetårnet, Årslev Havn med bygninger. Ved opførelsen af Frederiksborg og Rosenborg Slot tilkaldte han en masse udenlandske malere og kunstnere til at lave det flot. Christians gode økonomi i begyndelsen af 1620'erne gjorde ham også i stand til at tage udenrigsbeslutninger udenom rigsrådet, blandt andet i Nordtyskland, hvor han gerne ville eje handelsveje og tjene på tolden ved grænsen. Udsmykningen af Frederiksborg Slot med f.eks. en kongekrone er blevet sat op på grund af kongens stræben efter at blive tysk-romersk kejser. Christian havde ambitioner om at gøre Danmark-Norge til Nordeuropas stærkeste magt, både politisk, militært og økonomisk. Men han havde samtidig problemer med at bevare den danske forestilling i Norden, hvor svenskerne førte en kraftig politik. Den danske flåde blev større, men den nåede aldrig at blive lige så stor som svenskerne. Karl Marx-krigen blev startet af Christian den 4. mod svenskerne om kontrollen om Nordnorge og handelen i Østersøen. Årsagen til krigen var, at Sverige og Norge havde lagt i krig siden 1590, og ved freden i 1595 blev de enige om, at Sverige skulle have adgang til kysten og havet mellem Titisfjord og Varangerfjord, som i dag er Norge, som tilhørte Danmark, Norge. Sverige havde klemt mellem Danmark og Norge og havde kun adgang til Østersøen gennem udmundingen af Godenlagen. Her lå fæstningen ved det nuværende Göteborg, hvor Danmark, Norge og Sverige stødte sammen. Sverige havde derfor brug for adgang til havet gennem Norge. Christian den 4., som var konge af Danmark og Norge, forbød svenskerne at komme igennem der. Han forbød også samerne at betale skat til Sverige. En anden konflikt, som bidrog til konflikten, var handelen i Østersøen. Den svenske konge, Karl den 9., forbød handelsmænd at sejle ned gennem Østersøen til det polske hav. Havnebyen Göteborg blev anlagt ved fæstningen Elfsborg, og det gav mindre øresundstold til Danmark, fordi der kom mindre ned gennem Østersøen. Samtidig kunne nederlænderne lade være med at sejle ned gennem Øresund og betale skat til Christian den 4., og i stedet bare handle i Göteborg. Alt dette irriterede Christian den 4. meget, og i april 1611 erklærede han krig mod Sverige med opbakning fra det danske rigsråd. Skatter og afgifter blev øget, så man kunne tjene nok penge til krigen. Især de udenlandske lejesoldater kostede en del, og de udgjorde en stor del af de danske tropper. Karl Marx-krigen foregik flere steder, men har taget navn efter, hvor de største og hårdeste slag fandt sted, nemlig Karl Marx. I slutningen af 1611 blev Karl Marx belejret af danske tropper, dog mest lejesoldater. Efter man havde belejret den i 3-4 uger. Svenskerne prøvede at kæmpe tilbage, men til sidst lykkedes det danskerne at overtage byen og sætte fanen på byens vold, og så var byen indtaget. Men fæstningen Karl Marx-slottet holdt dog stadig stand. Den svenske konge Karl den 9. var dukket op med en stor hær og hans søn Gustav Adolf. En dansk flådestyrke kom danskerne til hjælp, og endelig fik de indtaget slottet. Christian den 4. lagde en stærk befæstning i den, så den ikke kunne
generobres. Året efter 1612, den nye konge Gustav Adolf tog på et hævntogt ned i den danske provins Skåne som hævn efter hvad Christian havde gjort i Sverige. En lang række skånske byer blev plyndret og hærget under købstaden ved i det nordøstlige Skåne, inden nogle danske tropper gik i krig mod dem. Det var blandt andet disse begivenheder, der fik i 1614 Christian den 4. til at grundlægge Christiansted nord for Væ som en fæstningsby og værn mod fremtidige angreb fra svenskerne. Der kom også kampe til den danske provins Halland, hvor svenskerne angreb og brændte Varberg, og længere nordpå erobrede de danske troppers fæstning Elfborg. Krigen endte stort set uafgjort. Fredsforhandlingerne i Halland, som stod på i over 2 måneder og først blev afsluttet den 20. januar 1613, resulterede i, at Sverige fik Kalmar tilbage, og så skulle de betale 1 million rigsdaler over 6 år. Men til gengæld slap svenskerne nu for at skulle betale skat til den danske konge, og når de skulle igennem Øresund. Krigen ændrede ikke noget ved grænserne, og Sverige fik stadig ikke lov til at sejle igennem og ud til Thetis fjord. Det betød, at svenskerne ikke kunne komme ud til Ishavet. Selvom hans regeringstid var plaget af nederlag både økonomisk og i krig, er han stadig en af de mest kendte og mest elskede konger i Danmark, og det skyldes ikke mindst alle de byer, han anlagde. I København lavede han en masse kendte bygningsværker. Christian er den største bygningsherre i Norden. Mange af hans bygninger havde et formål. For eksempel skulle kongens bryghus forsyne dem med øl. Tøjhuset og provianthuset gav kanoner, sejl, tovværk, fødevarer og meget andet til flåden. I dag bliver disse huse brugt til Tøjmuseet, kontor til Folketinget og læsesal for Rigsarkivet. Børsen ved havnen havde også et praktisk formål. Man kan sige, det var Danmarks første indkøbscenter. Her kunne grønhandler, købmænd og boghandler sælge deres ting i tørvejr. Han havde planlagt en ny by, som skulle have et rundt tårn, hvor der skulle gå 16 gader ud som en stjerne. Den skulle have Nordeuropas største kirke, men det blev aldrig bygget. Det blev derimod Tøjhusgraven, i dag opfyldt som bibliotekshavnen. Christian den 4. døde den 28. februar 1648 på Rosenborg Slot og blev gravsat i Roskilde Domkirke. Fem år efter, at Kalmarkrigen var slut, begyndte 30-årskrigen. 30-årskrigen hedder sjovt nok 30-årskrigen, fordi krigen var i 30 år. Den varede fra 1618 til 1648. 30-årskrigen begyndte i en religionskrig mellem katolikker og protestanter. Som protestantisk stormagt ønskede Christian den 4. at blande sig i den europæiske krig. Han var også nervøs for, at Sverige ville bruge deres magt på Danmarks bekostning. Christian den 4. Europæiske felttog begyndte i 1625. Året efter tabte han et slag ved Luther am Barenberg til den katolske hær. Christian den 4. blev nødt til at flygte tilbage til Danmark, men fjenden fulgte med, og Jylland blev besat. Først i 1629 var der atter fred i Danmark. Sveriges deltagelse i 30-årskrigen blev mere succesfuld, og den svenske hær erobrede dele af den tyske Østersø. I 1643 besluttede det svenske rigsråd at foretage et angreb på Danmark. Angrebet skulle ske 3 fronter. Den svenske hær i Nordtyskland under ledelse af general Torstensson skulle gå op gennem Jylland. En svensk armé på 11.000 mænd under ledelse af feltmarskal Gustav Horn skulle angribe den danske landsdel Skåne nordfra, der skulle landsættes svenske tropper på Sjælland.